Ja, så vil jeg gerne have, at vi tæller ned, inden vi går på live. Ja. 3, 2, 1, så er det nu, Ulla. Hej. Goddag. Hej, jeg står her i Testrup. The High School Testrup. Altså højskolen i Testrup, som vi siger her i Aarhus. Ja, jeg står her sammen med Liva. Ja. Hun siger, at der er noget rådent her. Hvor er det egentlig, vi står? I Tusindfryd står vi, ja. Ja, i Tusindfryd. Hvad er det, du siger, der er rådent, Liva? Samtlige ting for pokker, det er køleskabet, den er råden i. Ja, men kan du ikke lige tage og åbne for det for mig? Lad os kigge på det. Ej, føj. Tag lige min taske, tak. Ja. Ej, det er godt nok. Det er dernede. Hvad er det, I har lavet dernede? Jamen, jeg tror, der er noget opbevaring. Nå, der er øl, og der er vin. Ja, det kan jeg da godt se. Ja. Tak, Liva. Tak. Ja. For pokker. Jeg skal lige stille om. Jeg stiller over til Ulla. Der står et andet sted her på Testrup. Ja, vi ses. Jeg står her igen på Testrup Højskole, og jeg står her sammen med Bertel Haarder, tidligere venstrepolitiker, og skal nu her ind i teatersalen. Er det korrekt? Ja, det er korrekt. Og hvad laver man på sådan en hippie hovedstad som Testrup Højskole, når man er venstremand? man nyder jo maden. Det gør man da helt klart. Og man går rundt og snakker med eleverne og kan møde. Og det du siger, at det frie akademi herude er måske mere frit end uddannelsesministeriet var, da du var uddannelsesminister? Ja, det vil jeg mene, det er. Jeg vil da helt klart sige, at det er et frit akademi på godt og ondt herude. Ja, og Bertel Haarder og jeg har jo haft en affære tilbage i, hvornår var det? Tilbage i 85, noget i den stil. Nogenlunde samtidig med Ole Ryborg. Ulla, nu spørger jeg dig. Vil du gerne have journalistik i kassen? Jeg vil godt have journalistik. Lad være med at svare. Så længe folk betaler mig for det. Jeg skal i teatersalen for satan. Så længe folk betaler mig for det. Der er familievennedag. Jeg har en niece, der går her. Og det er Europasalg, vi er vidner her. Jeg går afsted. Jeg tror, det var det. Over til min kollega Ulla. Det er for meget. Goddag. Det er Ulla Terkelsen her i bunkeren Testrup Højskole. Den minder jo i korte træk lidt om Berghain, hvor jeg tidligere har rapporteret fra, da jeg in Berlin gewohnt habe, da jeg tidligere i Berlin boede her. Kan du prøve at fortælle, hvem du er? Jeg hedder Edith. Du hedder Edith. Ja. Godt nok. Edith, tag posen der. Kan du prøve at fortælle lidt om, hvad det er, der er i posen? Det er enten mel. Det kommer jo fra Colombia. Eller Vidste du godt, hvordan Colombia producerer narkotika, som ender i Europa? Nej, det ved jeg ikke noget. Det er en stor produktion dernede. Pablo Escobar, som I måske derhjemme kender. Ja. Det er ikke i orden. Nej. Jeg kan se, at I har brugt kokain hernede i bunkeren. Det har vi ikke givet. Ja, på den store skala er det der jo et symptom på, hvordan I skider på Sydamerika. Ja. Ved at producere kokain. Ja. Vi har ikke mere tid. Vi stiller om til dig, Ulla. Jeg står her på Testrup fodboldbane, hvor Testrups egen 92 lige er sket. Jeg står her med Erik. Erik er fra Rø Højskole. Kampen den ender 5-3 til Testrup. Sikke en sejr. Det minder tydeligt om alle de VM-slutrunder, jeg har set, selvom jeg ellers ikke interesserer mig så meget for sport. Men kan du prøve at sætte nogle ord på, hvordan det føles det her? Det føles jo ikke. Ja, det føles næppe særlig godt. Det må man sige. Nej, det gør det ikke. Nej, lige præcis. Vi når ikke mere. Jeg stiller over til dig, Ulla. Ja, jeg står her uden for en skriv, hvor den kendte lærer Christian Dorf, jeg havde en affære med tilbage i 90'erne, han underviser, og nu står jeg her sammen med en fra Vesti, altså bestyrelsen på Testrup elevforening, og han hedder Jonas, og Jonas, i år der har I ingen penge, vi kan ikke køre med bus længere, vi kan ikke køre nogen vegne, vi skal gå over i vores baghave, hvordan kan du forklare det egentlig? Altså, vi er nødt til at tage højde for svingende konjunkturer. Altså, vi kan ikke bare det han siger, det er, at inflationen er gået helt amok. Man kan ikke noget længere nu til dags i Danmark. Er det på grund af woke, det her? Altså, jeg forstår ikke, hvad du mener med woke. Det er jo det frie akademi, vi er på. Men er det blevet for frit, af spørgsmålet? Er Europa ved at falde på grund af Testrup Højskole? Nej, jeg tror, det er den anden vej rundt. At på grund af den udvikling, vi ser i Europa, så kunne det jo være, at Testrup Højskole bliver trukket med ned. Ja, og det er jo noget, der ryster os alle dybt ind i vores kerne. Men for alle mine kollegaer, Ulla, og herfra i Ulla på Testrup Højskole, så vil vi gerne sige tak.